Jasopels har gennem 20 år udviklet og produceret udstyr og maskiner til pelsdyrbranchen, og i dag markedsledende totalleverandør med salg på globalt plan. Siden virksomhedens start har vi fokuseret på at udvikle vores produkter i tæt samarbejde med den enkelte pelsdyravler med filosofien om, at kun det bedste er godt nok. På vores fabrik i Oborniki i Polen har vi siden 2005 haft produktionsfaciliteter, mens vi i Midtjylland i Danmark har hovedkvarter med tæt kontakt mellem salgskonsulenter, servicefolk og ingeniører. Dynamikken i en erfaren medarbejderstab giver nemlig innovative produkter, som skabes ud fra kundernes behov og feedback. I dag er Jasopels synonym med høj kvalitet og bredde inden for alle produktgrupper, så den enkelte pelsdyravler kan vokse og stadig møde den velkendte kvalitet, brugervenlighed og markedsledende service. Det skal være nemt at bruge vores maskiner. Derfor finder du altid manualer, som giver tip, råd og vejledning, sammen med brugervenlig betjening på alle sprog, der tales i pelsdyrproducerende lande. Vi er en global virksomhed, der arbejder systematisk og innovativt for at være markedsledende inden for kvalitet og produkter, der giver mere værdi. Og så er Jasopels kendt for at mødes med kunderne på farmene, messer og udstillinger verden over. Vi ser frem til at møde dig for at hjælpe dig i din hverdag med produkter, der gør en forskel.